Hej, jeg hedder John, kommer fra Ergon.dk. I dag skal jeg fortælle om et nyt PCP-luftvåben fra spanske Gamo A. Gamo, lokaliseret i Barcelona-området, de har i mere end 50 år produceret luftvåben, og de gør det ud fra tre kerneværdier, som hedder innovation, kvalitet og sikkerhed. Og vi synes, de lever rigtig godt op til det. Og nu har de så lavet denne her GX40 Combo. Den kan afgive skud med op til 390 meter i sekundet med blyhagl, og op til 490 meter i sekundet med såkaldte PBA-hagl. Den har yderst en airstripper. Airstripperen har den funktion, at når havlets vandring gennem løbet med lufttrykket, så bliver luften fjernet herude, og havlet vandrer videre hurtigt og stabilt fremadrettet. Forrest er der en manometer, hvor man kan se, hvor meget tryk der er i lufttanken, som jeg sidder nedenunder her. Som man kan se, så er det her et kunststofmateriale, den er lavet i. Men der er stadigvæk en rigtig godt grip på forskæftet her. Der er et rigtig godt grip ned på aftrækkeren, eller ved aftrækkerhuset her. Og der er en videre thumb pole, som der gør, at man har et rigtig godt greb på den. Der er høj kindpude, og den er dobbelt, så det vil sige, at den kan anvendes af både højre og venstre skytter. Rekyldæmmende bagkappe. Aftrækkeren er beskyttet af et aftrækker, bøjle her, manuel sikring. Tilbage, så er der sikret. Fremad, så kan der afgive skud. Aftrækkeren er en såkaldt CAT-aftrækker, Custom Action Trigger, og det vil sige, at du har mulighed for at regulere aftrækker både på aftrækkeren og på en skrue bag ved aftrækkeren. Følg din nærmere anvisning af manualen, hvis du føler, du har brug for det. Det er ikke så ofte, man gør det. Endvidere så er luftgeværet her forsynet med et sigtekikkert, og det er en 3-9x40. Det vil sige, at den har 40 mm lysindfald, og den har en zoom 3-9. Endvidere så er der et tiskusmagasin. Hvis jeg tager ladegrebet tilbage, så kan jeg udtage magasinet, og magasinet kan fyldes med 10 skud. Når du skal fylde luft på luftcylinderen, fjerner man beskyttelseshætten herude, så kan man se, at der er hul inde i luftcylinderen. Der skal påfyldningsdusen sættes i, og du kan bruge pumpe, du kan bruge booster, og du kan bruge dykkerflaske. Fyldestusen skal bare passe ind i hullet der. Manometer yderst viser, hvor mange bar, der er påfyldt. Når du har fyldt det på, som der står anført i brugsvejledningen, så har du til ca. 40 skud, før du skal fylde luft på luftcylinderen igen. Lad os se på, hvordan den skyder. Ladegreb. Lad os se på, hvordan vi rammer den her gang. Kører skiven ind. Ej, det er jo smukt den her gang. Den sidder jo meget pænt i center. Der skal lige justeres en lille smule ned på kikkerten. Men det er også sjovt at lave. Det her luftvåben, PCP-luftvåben, den skyder fantastisk godt. Som I ser, den lægger så godt i hånden med thumbhole osv. Lækker grip. 10 skuds magasin, repeteret ladning, ca. 40 skud på en fuld tank, GX40 Combo. Vi ses på Ergon.dk.